Så blev det mandag. Så blev det mandag igen. Mandag igen. Igen. De kommer snigende. Det gør de mandag der. Men det er dejligt at være tilbage. Ikke min yndlingsdag normalt, men nu optager vi jo podcast hver mandag, så er det fedt. Ja, altså, ja. Og vi skal tale om rolleafklaring i dag. Hvad end det betyder, og hvor end vi når hen omkring, hvad det skal gøre for forretning. Men man kan vel godt sige, at vi vil prøve at blive klare i spyttet omkring, hvordan man sikrer, at folk fokuserer deres energi på de rigtige ting. Mm-hmm. Og tid. Tid. Ja. Og energi. Og energi, ja. Ja. Og hvis man skulle have glemt det, du lytter til Trivsel og Performance. En podcast om trivsel og performance. Jeg hedder Niels Vium Kamsel. Er Head of Consulting her i Søjers. Jeg hedder Christian Højbo Møller. Jeg er medstifter og direktør i Søjers. Fedt, Christian. Vi skal også lige have energien med den her mandag morgen her, ikke? Jo, vi skal lige have energien med her mandag morgen. Ja. Vi skal snakke om rolleafklaring. Det har du lige sagt. Men det er jo fordi, at rigtig, rigtig mange organisationer derude, de peger faktisk på det her som en af de største problemer til, at de ikke lykkes med performance. Ja, vi kan måske lige en sidehistorie. God sidehistorie, ja. Det er, vi driver et fællesskab, der hedder The People Collective, med nogle sindssygt fede mennesker. I ved, hvem I er. Som er eksperter i organisationsudvikling, ledelse, people and culture osv. Vi har meldt os selv med i den gruppe. Meget fortjent, det er også, der driver den. Ja, ellers har vi fandme ikke passet på de superstars, der er med. Nej. Vi er under niveau for de superstars, der er med. Men ikke desto mindre. Du faciliterede en øvelse med os sidst, hvor vi skulle tale om mellemledelse, hvor vi blev delt ud i 2 grupper. Hver gruppe fik 25 ark papir, som vi lagde ud på bordet eller ud på gulvet foran os, og skulle vælge 3, som var de mest afgørende for, altså største barriere for god ledelse. Begge grupper valgte rolleafklaring. De valgte begge rolleafklaring. Af alle de muligheder, der var, valgte de rolleafklaring. Yes. De kunne have valgt 25 ting. Ja. Rolleafklaring blev det. Og af en eller anden mærkelig grund, så noget, som virker så banalt, som at afklare en medarbejders rolle, eller en funktionsrolle, eller en leders rolle, så er det som om, det ikke rigtig bliver gjort derude, i hvert fald ikke tilstrækkeligt til, at folk forstår, når de går på arbejde, hvad er det så, de skal lykkes med. Og det gør det bare pishamrende svært for dem at prioritere deres tid. Det kan være, at vi lige skal starte måske, Christian. Jeg tror faktisk netop ikke, at det er vigtigt at sige, hvad er problemet? Ja. Fordi problemet, jeg tror ikke, jeg tror, de fleste går på arbejde og har en følelse af, at de gør et godt stykke arbejde. Så det er ikke problemet. Nej. Problemet opstår, når forventningen til, hvad den medarbejderen lykkes med, ikke er den samme for medarbejderen og for lederen begge to. Og måske lad os sige, at de 2 er aligned, men lederens leder ser det anderledes. Det sker så tit. Så er der en uoverensstemmelse, hvor man er pissefrustreret over, og man synes, man har gjort et godt stykke arbejde. Det synes den anden person ikke. Det er virkelig der, de store konflikter. Ikke nødvendigvis sker sådan vokalt, men det er virkelig roden til meget ondt, ikke? Så har man konsulenthuset. Det kunne vi tage udgangspunkt i. Et bureau. De har en social funktion. Hvor de bare laver fucking meget content. Og der har vi en head of social, som har nogle seriøse kopier. Så har vi en mellemleder under det. Nogle seriøse? Det er ikke for sjov, de kopier, der sidder der. Det vil du godt mærke. Men vi er begge så lige med far. Jeg tror ikke, det er for de børn i den størrelse, at se de kopier der. Det er ikke for sjov. Så har vi en mellemleder under head of social. Og så har den mellemleder så nogle medarbejdere. Og der bliver noget rolleafklaring lidt en gang imellem, men det er ikke rigtig optimalt. Og hvis det ikke er lavet ordentligt, så er det, som du siger, at medarbejderne, de føler måske, de gør et meget godt stykke arbejde. Og nogle gange så mellemlederen synes faktisk også, det er jo faktisk okay, godt arbejde og sådan noget. Men så sidder den der marketing med sindssyge kopier, head of social, sidder med sindssyge kopier, hvor man kan sige, der kommer ikke nok fakturerbare timer ud, og kundetilfredsheden er ikke optimal. Og det gør så, at så får mellemlederen noget feedback fra den, og jeg troede, vi gjorde det meget godt. Nej, det gør I fandme ikke. Okay, og medarbejderne troede også, I gjorde det meget godt. Okay, skuffelse hele vejen ned. Ja, eller, vi troede, vi optimerede efter kundetilfredshed, og så sidder der sådan en, kundeudvikling. Vi vil have flere projekter. Vi er ligeglade med, om folk principielt er glade. Vi vil have, at de køber flere på ydelser af os, ikke? Eller hvad end det kan være, man kan blive uenige om, ikke? Det kan være, at vi også lige skal rolleafklare, skulle jeg til at sige. Afklare, hvad er forskellen på en position og en rolle? Go ahead. Position er ofte titlen på en person. Nu ser jeg selv lige head of social. Det er en position.
et sted i hierarkiet, et sted i organisationen, der har en form for titel, og så forskellen på det og en rolle er, at en rolle er det, som du skal lykkes med som person i den position. Så hvis man har ekstremt standardiserede positioner, så kan rollen godt være den samme for 3 individer i samme position. Men meget ofte er det 3 mennesker, der har den samme titel, samme position, men har lidt forskellige underliggende roller. Og i øvrigt kan de roller også være dynamiske og skifte over tid. Mm-hmm. Hvilket også er en pointe herfra, at du måske som øverste leder for en funktion skal rolleafklare en gang hver halve år eller sådan noget med dine mellemledere under dig. Og det samme bør en mellemleder nok også gøre med sine medarbejdere, fordi deres roller ændrer sig også tit. Det er lidt forskelligt fra funktion til funktion selvfølgelig. 2 typer af... så... Hvad er det primært, der går galt i rolleafklaring? Det sad jeg lidt og tænkte på. Nemlig. Ja, hvad er det primært, der går galt? Jeg kunne i hvert fald starte med at sige, jeg oplever, at når man sætter mål, som rolleafklaring, mener jeg, at man skal fokusere på mål, når muligt. Fordi så er vi enige om, hvor vi vil hen. Yes. Vi kan også godt blive enige om, hvad jeg skal gøre, men der er en stor chance for, at så gør jeg det, men vi er stadig ikke kommet derhen, hvor du egentlig vil have mig hen. Jamen, jeg er blevet ansat til det her, ja, men og jeg mener faktisk ikke, det er medarbejderens ansvar, men det er medarbejderen, der står med problemet i sidste ende. Når lederen har sagt til dem, du skal bare poste på sociale medier 5 gange om ugen, så gør medarbejderen det. Resultaterne udebliver. Vi kom ikke derhen, hvor forretningen havde tænkt, de skulle hen med den aktivitet. Medarbejderne har gjort alt, hvad de er blevet bedt om, men vi er ikke kommet i mål. Mm. Og det er medarbejderne, der så mister deres arbejde. Så medarbejderen er ikke ansvarlig for det som udgangspunkt, men de kan med rette prøve at tage noget medansvar på, og sikre, at der bliver sat mål. Yes. Gode mål for, hvor det er, vi skal hen. Og så vil det formentlig også give dem lidt mere wiggle room, og lidt mere frihed til at beslutte, hvordan vi så kommer derhen. Mm. Nå, men Josefine, du er min leder, men hvis jeg kommer derhen, er du så ikke ligeglad, hvordan? Men der er... Så det er altid den svære spørgsmål, ikke? Det. Og så bliver der lige sat et hegnspæl, sådan så at lederen har ro omkring, at de har kontrolleret, at det ikke var sådan helt tosset, det vi gjorde, men så får man ind i en ret stor spilbane. Men der er også nogle gange, man når ind i nogle fine nok resultater, men man var egentlig ikke helt klar over fra start af, hvad var ens rolle, der gjorde, man nåede det. Måske var det lidt tilfældigt. Et post går viralt. Eller det er selvfølgelig ikke det værste problem, du kan have, at det gik bedre end forventet, men jeg tænker bare, noget af det, der er det smukke i at kunne sætte nogle mål, der er output-baseret, altså hvad vil vi godt have ud af det, og nogle input-baserede mål, hvad skal du gøre, det er, at så kan du hele tiden justere til i forhold til, hvad der kommer ud, om det var de rigtige input-mål. Jeg vil også sige, for mig er input-målene nogen, man sætter lidt hyppigere. Mm. Så det, du og jeg vil blive enige om, at næste måned, lad os prøve det her. Det tror vi på vil give output. Yes. Og så gør du det. Eller du kommer og siger, Christian, jeg tror, du er nødt til at fokusere lidt mere på det menneskelige i din LinkedIn-post. Hvis du skal lidt mere tydeligt, okay, det prøver jeg den næste måned. Mm. Eller du skal være lidt mere opmærksom på det team, når du kommunikerer vores strategi, fordi ellers så lander det ikke rigtigt. Men vores mål om 200.000 impressions, det var... Men vores mål er lidt længere på den skulle gerne være på den lidt længere bane. Lidt mere jeg tror også, jeg har sagt til dig før, hvis man kan beskrive et rum nærmest, hvor vi sidder og har gjort noget, eller hvordan ser verden ud, så er det virkelig powerful, ikke? Mm. Og på samme måde vil jeg prøve at gøre her og sige, derfor er det, der ikke lykkes, det er ikke alle de andre ting, der gør ting smart goals gode, det er bare sørg for at være ekstremt specifik, så du ved, om du har nået det eller ej, og rigtig gerne målbart. Det må godt være binært. Vi er lykkes med det her, eller vi ikke lykkes, men ideelt set bare så specifikt, at det er nemt at svare på. At der ikke er nogen tvivl om bagefter noget med det. Yes. Godt. Og nogle funktioner, nogle teams, nogle roller, kan det være sindssygt svært. Men det er helt sikkert i min optik en ambition. Forestil dig så nu snakker jeg til lytteren her, seeren, eller lytteren. Du er funktionsansvarlig. Hvad er smartest, Christian? Skal vi snakke til funktionsansvarlige lige nu, eller skal vi snakke til mellemlederne om, hvordan de sætter mål hos den enkelte medarbejder? Kan vi ikke hurtigt komme forbi funktionen og sige, det er hensigtsmæssigt, hvis du er direktør, at du får skrevet ned og dokumenteret, hvad er det, de her afdelinger, vi har lavet, skal lykkes med. Ja. 2-3 bullets.
Yes, og så kommer og så kan du gøre det samme, så vil det nok give sig selv, hvad teamet så skal løse med. Det. Men individet er noget helt andet, og kan man altså jeg havde et spørgsmål til dig, skal vi overhovedet have det ned på men det er fordi, at du som funktionschef, der løser det her, skal vide, hvordan det skal gøres ned i din organisation, fordi dine ledere kommer ikke til at lykkes med det her, medmindre du hjælper dem. Ja, men jeg tænker ikke, det er så vigtigt, at vi taler ikke til funktionschefen, vi taler alligevel til head of people, som skal finde ud af, hvordan kan de drive, at organisationen bliver bedre til det her. Men så er de jo nødt til at lave et framework, der gør det nemt for mellemlederen at rolleafklare. Ja, hvis muligt. Ja. Skal vi så give dem et lille... Hvis vi kunne finde på et framework, et system. En framework, som virkelig kunne hjælpe på at medarbejderne, hvis hvad der er forventet til dem. Kan du ikke tale os igennem lidt? Vi har lavet en videoserie på et tidspunkt. Om netop nogle af de ting, hvor du forklarer rolleafklaring. Hvad var kernepointerne i den? Jamen, kernepointerne var, at man skal... Alt det, vi lige har snakket om med, hvorfor det er vigtigt, og så videre. Det, du gør som mellemleder, det er, at du følger et framework, hvor du først har skitseret op, hvad for nogle potentielle projektmål findes der for mine medarbejdere? Hvad for nogle potentielle ongoing mål findes der? Og så forstår du lige, hvad forskellen er på de to ting. Et projektmål, det er mål, der driver udvikling, som har start og en slutning. Det er så noget... det er nytænkning, eller nyskabelse af nyskabe en proces, eller udvikle et nyt website, eller lave en ny employee handbook. Lige præcis. Eller... Men det kan også godt faktisk være en leverance over for en bestemt kunde. Nu siger du så også nogle eksempler på det. Men noget, som vi ved, det starter her, og det slutter herover, og det skal vi måle på den og den måde. Så har du ongoing mål. Det er noget, der er always on. Det er for eksempel, at du har 5 kundeprojekter. Det skal du altid have. Eller at du løbende får høj kundetilfredshed på de kundeprojekter, du har. Eller 70% faktureringsgrad. Eller 70% faktureringsgrad. Det er noget, der er always on. Det er ikke et specifikt projekt. Okay, fint nok. Så har du det som udgangspunkt. Mm-hmm. Så er det vigtigt, at du ikke sætter for mange af dem med hver medarbejder. Så det skal frameworket, vi nu snakker om, diktere, at 2 projektmål og 2 ongoing mål. Noget i den stil. Det kunne frameworket sige. 2 af hver. Så gør du det som... Ja, det er fordi det her framework, behøver der egentlig ikke være meget mere end det. Du skal bare være sikker på, at alle ledere forstår, der er de her 2 forskellige typer mål. Du skal sætte 2 af hver for hver medarbejder. Og det skal være så målbart, som det overhovedet kan være. Så specifikt, som det overhovedet kan være, ligesom du sagde før. Så et elendigt projektmål, det er sikre god kundetilfredshed på projekt X. Et rigtig godt et vil være levere denne brand guide til max 2 revisioner frem og tilbage med kunden, hvor du opnår en kundetilfredshed på 9 ud af 10 i gennemsnit. Så den indeholder det samme, men mere til for at sikre, at det bliver specifikt. Så ved alle bagefter, noget ved det eller noget ved det ikke. Det er frameworket. Og der skal man nok være... Altså, hvad tænker du omkring? Kan det blive for specifikt? Ja. Fordi det bliver for specificerende potentielt? Eller tænker du, det er okay? Jeg tænker ikke, eksemplet var for specifikt. Jeg tænker godt, det kan blive det. Ja. Tænker du, det var for specifikt? Nej, ikke nødvendigvis. Afhængig af, hvem man har med at gøre. Afhængig af, hvor dygtig en person, du sidder med, hvor selvdrivende de kan være. Yes. Hvor meget du bare kan give dem et mål, kontra hvor meget du er nødt til at hjælpe dem med at instruere dem, hvordan vi kommer derhen også. Yes. Fordi det der med 2 revisioner kan også blive lidt arbitrært. Kunne det være holdt budgettet i stedet for? Man skal selvfølgelig stille sig selv nogle af de her kloge spørgsmål omkring, er jeg egentlig ikke ligeglad? Altså sådan, det er bare det mere det, er vi ikke ligeglade? Det var 2 eller 3 revisioner. Man kan sige, hvis kundetilfredsheden er høj, så jo, men jeg tror, i det her eksempel var det bare en meget... For at undgå en masse tidsspil, ikke? Det ville det være. Ja, og det er også derfor, vi ved det, ikke? Og det var der, hvor man så kunne sige, hold budgettet, samtidig med, at du sikrer, at kunden har er tilfreds med den leverance, der er blevet lavet. Ja. Det kunne også være en beskrivelse af det, ikke? Ja. Det kunne det godt være. Du kunne godt have det niveau højere, end lige præcis, hvor mange
iterationer, der har været på det. Og det er nogle af de ting, jeg tænker, som man godt passende kunne træne ledere i, eller teste dem i, der kan de finde ud af at definere succeskriterier for deres medarbejdere. Det tror jeg, man kunne løfte ledelse meget af. Det er klart, det er det sværeste. Ja. Og specielt, fordi det er svært at komme udefra. Ikke at kende forretningen, ikke at kende operating model i virksomheden, ikke at kende de medarbejdere, der sidder der, ikke at kende det håndværk, de laver, og så skulle fortælle dem det. Det er ligesom, det er kun inde i det team, eller den funktion, de rigtig kan lykkes godt med det, ikke? Yes. Vi andre kan komme med, sidde her på lyd og video, og komme med gode idéer. Men i sidste ende skal det laves for den enkelte, og så ikke der nogen kan hjælpe den enkelte med at gøre det, eller de kan selv, så sker det ikke. Hvis man som lytter sidder og hører på mig og dig nu, og tænker, ja, det lyder meget godt, men hvad er så det men? Det gode spørgsmål er, prøv at forestille dig, hvis du er people and culture, og du overhovedet skal vurdere, er det her et problem, eller er det noget, vi skal prioritere og arbejde lidt med, så gå tilbage og lyt til afsnittet om people strategy. Og rolleafklaring her vil ligge i sådan noget som måske onboarding, måske trivsel for nogen, hvis du mener, det kan være en rod til mistrivsel, det kunne det sagtens være, men også i performance i forhold til god ledelse. Yes. Så er det super hensigtsmæssigt at kigge på rolleafklaring. Og så tænk det her scenarie ud. Du sætter en leder for et team. Det kan være både en projektleder eller en personalleder. Det er ikke afgørende. Vi vil vende tilbage til forskellen på fremtiden. Yes. Og en medarbejder ned. De har ikke fået lov at snakke sammen inden. Og så beder du dem om at svare og på 30 sekunder at skrive, hvad er det dine kerneopgaver er, hvad er de vigtigste mål, du skal lykkes med at indfri i din rolle. Og hvis du forestiller dig, at de kommer til at skrive 2 relativt forskellige ting, selvfølgelig ikke vidt forskellige ting, de arbejder sammen hver dag, antageligvis. Men hvis de skriver noget relativt forskelligt, så er det et relativt stort problem. For det vil sige, det kommer der til at være konflikter omkring, og værre end det, der er en af dem, der har et perspektiv, der skal rettes til, og der er en af dem, hvis medarbejderens perspektiv ikke er det rigtige, så bliver der spildt en masse tid på at jage nogle forkerte mål. Jeg tror også bare, det der er en grundpointe her, det er i forhold til trivselsdelen faktisk. Folk har bare brug for, i den her verden, de lever i hvert fald mange af vores målgruppe på rådgivningsvirksomhed fronten, dem der er vant til at fakturere sin tid, lever meget i sådan et performance-miljø her. Og det betyder også, at de fleste, der er her, har brug for at vide, om de er en succes eller ej. Så det er ikke bare en lille konflikt, der kommer den dag, hvor deres leder kommer til dem og siger, hvor er resultaterne henne? Og du siger, jeg har gjort alt, hvad vi har aftalt. Eller, vi har jo ikke aftalt noget. Eller, så, ja. Jamen, jeg har en faktureringsgrad på 87%. Ja, præcis. Og så må man jo så skuffe den medarbejder og fortælle dem, at det er jo ikke det eneste, det handler om, er jo ikke, hvor mange timer præcis. Du kan lægge. Men det troede man. Eller man troede alt muligt andet. Mm-hmm. Men bare det der med, den verden, der er bare... Ja, og det leder også til, hvis du er head of people and culture, og du oplever, at I tit sidder og snakker internt, om den her person skal forfremmes til dig. Yes. Om den her person skal have en lønforhold til dig. Hvis I sidder og diskuterer det, så er det, fordi I har et problem med rolleafklaring. Yes. Og jo før man indser det som ledelse, eller som HR-chef, eller som head of people, jo før kan man komme i gang med at få det fikset. Og det er et svært, dybt, altså det er et problem med dybe rødder ned i hele organisationen, og det er ikke nemt at løse, men man kan godt tage nogle skridt i den rigtige retning. Fordi det skulle være helt åbenlyst, når man kigger på, hvem performer ikke, hvem lykkes oprigtigt med deres ting rigtig godt, og driver nogle seje mål for virksomheden. Hvad end det er godt kollegaskab, eller hvad man nu ellers beslutter, der er vigtigt i rollen. Ja, det er ret interessant det der med, jo flere sådan nogle mål, der man sætter, jo mere får man jo det, man måler på. Og der kan være en mulig andre ting, man så ikke får. Det skal man bare lige være bevidst om. Det er en risiko. Ja, det er rigtigt. Det er en risiko. Men det, man får ved at rolleafklare, er bare... Ja, det løser mange problemer, som du siger. Det løser, og vi kommer til at lave et afsnit om leveling også. Ja, altså, hvad for nogle roller... hvad for nogle niveauer er der i vores organisation, og hvem skal forfremmes, hvordan finder man ud af det? Det kommer måske an på, hvor godt de har klaret deres rolleafklaring, altså som deres mål. Mm-hmm. Og så hjælper det med lønsamtalen også, fordi de tit hænger sammen, de ting. Ja, jeg oplever, det er noget, der kan stjæle så mange ressourcer ud i virksomheden, at man slet ikke forstår det. Ja. Hvor lang tid de bruger på internt at få diskuteret frem til, om den her person skulle få frem, eller ikke få frem, som de skulle have lønforholdelse, og medarbejderne er uforstående på den anden side, fordi de har... Og det er derfor, det er også et problem. Der er en diskrepans i oplevelsen af,
af performance for medarbejdere og ledere, fordi det ikke har været klar, hvordan vi måler det, og hvad er målstokken, og hvad er godt, og hvad er ikke godt. Hvordan bør en CEO rolleafklare med sine andre i C-level? Der er det jo nok at sikre, at alle ved, hvad den funktion der skal lykkes med. Ja. Det var de ting, du sagde i starten med så det er i virkeligheden, når man er CEO, er det nok mest at sikre, at funktionerne ved det. Så du er operations, hvad skal du lykkes med? Forecaste på ressourcer, sikre rekrutteringer, køre godt og komme i gang, sikre effektivt, okay, så må ved, eller et eller andet ekstra, 3, 4, 5 stykker, og så må de sørge for, at der er nogen nede under dem, der også har medansvar på noget af det, ikke? Mm. Og det skal jo selvfølgelig kalibreres. Altså, når jeg siger kalibrere, så mener jeg, det vil ændre sig over tid. Prioriteterne ændrer sig, hvad der er vigtigt vil ændre sig. Så det er bare sådan der. Vi bliver også alle sammen klogere, så på den måde. Jeg føler bare, den er mere high level altid, når du laver sådan nogle mål der for dine direktører. Ja. End den er helt ned på en jeg har virkelig tænkt meget over det sidste halve til det hele år, og det er stadig sindssygt vigtigt at blive enige om, hvad er det egentlig, der er kerneopgaverne for consulting, for product, for growth, for whatever we operations, sådan så at vi faktisk er afstemt på det, på det faktisk, det kan være et rigtig god start. Tror du stadigvæk, det er mange steder derude, det ikke bliver gjort under det her? Ja. Også på funktioner? Helt? Ja, også på funktioner. Også på funktioner? Både på funktioner, på afdelinger og på teams. Eller på medarbejdere. Det er så vildt, det ikke bliver gjort mere. Men det er tidskrævende, og det behøver ikke at være så tidskrævende. Man bliver bedre og bedre til det. Første gang vil være tung, ikke? Men fordi det er også en muskel, man træner. Men tror du ikke også, det nogle gange bliver lidt noget gætværk? Altså sådan... Jo, det er fordi, det er svært. Ja, det er sgu da pisse svært. Specielt på individet. Jeg synes, det er nemmere at gøre det for en funktion. Ja, men du sidder der og har fundet, for det første skulle finde på, hvad vej forretningen skal det her år. I 2026, lad os bare sige det. Sidder der som CEO og direktion og sådan noget, så finder ud af, okay, hvad skal vi i 2026? I don't fucking know. Grow med så meget procent. Okay, hvorfor den procentsats og ikke en anden procentsats og noget? Og så bagefter det, alle direktører bagefter, hvordan får du alt dit arbejde, du laver hver eneste dag, du går på arbejde, alt det, du spreder ud i din funktion, det skal tale ind i det mål der. Nå, men når jeg siger afstemning, så mener jeg ikke engang nødvendigvis, at der bliver sat mål for hver enkelt funktion. Okay. Der er det ikke så målbart. Der er det mere på et objective level. Skal de ikke også have mål, der er målbare? Måske. Funktionerne? Måske. Det er jeg ikke afklaret på endnu. Det synes jeg. Jeg kan se, at der er 7 minutter tilbage i det her afsnit. Hvis vi skal op på den her time, det behøver vi jo ikke. Behøves vi jo ikke, nej. Behøver, er det nok det rigtige måde at sige. Er der nogle vigtige pointer her til sidst, som folk skal tage med herfra, eller skal de bare gå i gang med at gå ud og rolleafklare lige nu? Lad os lige prøve at tænke igennem, hvad er det for nogle faldgrupper, man kan lande i? Og hvis man er head of people, hvordan lykkes man bedst med det her? Jeg tror, det er hensigtsmæssigt, at der er et eller andet sted, hvor at alle kan læse, hvad er det, der forventes. Altså for eksempel i jeres tilfælde, consulting, forventes det, at I er med til at drive opsalg til kunder? Eller ligger det i growth? Nogle af de der high-level forventningsafstemninger kan være enormt vi sad lige med det her i sidste uge. Vi sad med det på vores vacation i sidste uge, ikke? Yep. Kommunikation til kunder om nye features. Ligger det hos jer, fordi I snakker med kunderne, eller ligger det i produkt? Yes. Og det kan være fint at starte med bare at definere, hvilke funktioner, der er ansvarlige for hvad, og hvad det er for nogle konceptuelle mål, de skal drive. Er det hensigtsmæssigt? Og jeg tror ikke, det er i alle virksomheder, det er hensigtsmæssigt, at man prøver at definere præcis for meget churn, præcis for meget expansion, præcis for meget alt muligt, der skal drives. Fordi jeg er ikke sikker på, at det hjælper med de strategiske prioriteter. Så men der er jo nogle ongoing mål, som du har ret i. Vi har altid øjnene på dem. Men når der skal sættes mål for dem, ved jeg ikke. Altid. Nej, men en anden pointe er måske også, at der kan være, det fandt vi i hvert fald også ud af sidste uge, at der kan være masser af snitflader, som gør, at der er stor forskel på, hvem har ansvaret for noget, og hvem kan ellers byde ind på noget. Ja. Det tænker jeg også, der er mange faldgrupper i derude. Altså, når man sætter rolleafklaring op, det er jo det, der gør det pisse svært. Det vigtigste er jo bare, man vælger det faktisk. At man? Det vigtigste i første omgang er, at man bare vælger det, ikke? Hvem ejer det her? Vælger, hvem ejer det, ja. Så betyder det ikke, at de skal gøre eller alt benarbejde. Det synes jeg er en vigtig pointe, ja. Og vi har stadig nogen, vi var i tvivl om, efter vi var færdige med sessionen. Hvem ejer den så, og hvem kan byde ind? Efter flere timers workshop, er der stadig ting, man er sådan, falder lidt mellem to stole, hvem skal tage, hvem men en skal bare tage den. Ja.
Og det er en vigtig pointe herfra. Eller også så skal de defineres nogle undergrupper, og så er der nogen, der skal tage dem. Ja. Så det ender med at det kan også være en løsning. Men jeg tænker bare, at alt det her også gør så gældende ikke kun funktioner imellem, men næsten også medarbejdere imellem. Helt nede. Jamen det er der, hvor jeg prøver at stille spørgsmålet, om det er hensigtsmæssigt, at man bliver så eksplicit på individet. Fordi så ender det med, at det er der, hvor at Jesper siger, jeg har ikke noget med onboarding at gøre. Det er Hanne. Jo, men nu er Niels joinet teamet her, og han er helt ny. Kan du ikke, altså, du har også et ansvar for at hjælpe ham. Nix. Prøv at kigge på arket. Jeg ved godt, at det så jo mere specifikt det bliver, jo mere kan folk sådan være rigide omkring det, der står 100%. Når man skal være meget eksplicit på jo længere ned du skal være eksplicit, jo mere skærer du potentielt fra. Og der på et tidspunkt mister man lidt det holistiske på en anden måde. God pointe. Så jeg tror, det er case by case, om man skal have i sit framework, skal sætte deciderede mål for den enkelte. Jeg tror for eksempel, det kunne godt være hensigtsmæssigt for vores product team, at de har mål som enhed, men konceptuelle mål for medarbejderne. Yes. Og med konceptuelt mener jeg, dit job er at udvikle nye moduler og funktioner til vores kunder, som de kan finde ud af at bruge, som ikke har bugs, som løser et konkret problem for dem, eller whatever. Men desværre, det er bare, hvordan ved jeg så, at jeg har været, om jeg er en succes eller ej? Det er svært. Det er en balance, du skal tage og tænke over derude, der lytter med. Men man skal bare passe på med, man kan også godt gøre det specifikt, og så ved alle det. Men vi er ikke kommet i mål, bare fordi du postede 5 gange. Altså det er det. Nej, hvis du ender med så at lave et eller andet fake proxy-mål, vanity metric-mål, som så i virkeligheden ikke rigtig var et mål, så er du ikke nødvendigvis kommet længere. Nej, men den med post 5 gange på LinkedIn for eksempel, hvis den ikke giver de mål, man havde håbet på eller sat sig for, så skal man jo ændre på input. Det gør man jo hele tiden. Men det er bare, hvad hvis nu man så sagde, når man den her udvikling, de skal bare udvikle et modul. Det er ligesom at sige, at du skal poste. Det kunne være det pureste lort, der blev postet, ikke? Yes. Så derfor skal output-målet... Ja, vi går op i, at der bliver postet noget kvalitet. Okay, kan vi måle på det? Nej, så vil vi finde på noget andet. Eller er impressions det, der betyder noget? Yes. Det er bare, det er svært at sætte gode mål, ikke? Cool. Det er ikke også altid det samme med kundetilfredshed. Du har nævnt det på gangen. Det er jo ikke altid, fordi de har det ligesom lige ved hånden til at kunne bruge. Men det vi gerne vil have, er en kunde, der i sidste ende er tilfreds med projektet. Kan vi bede dem rate det? Ja, okay. Det er måske ikke det sværeste på jorden. Jeg tror også, nogen derude tænker, hvad med at være en god kollega generelt? Ja. Altså, der må være nogle andre ting, apropos leveling, afsnittet, vi kommer til at lave. Ja. Der må være nogle ting, man bliver målt på, som er lidt andre ting, end bare de der det synes jeg er en god projekt- og ongoing mål. I hvert fald i forhold til, hvis man kan skitsere noget cultural codex ned, eller et eller andet, som gør, at man ved, hvad er det, der skal til for at blive forfremmet her. Ja. Og så kigger man selvfølgelig på de der ongoing mål og projektmål. Jeg holder fast i, at du ikke skal have særlig mange af dem der. 2 ongoing, 2 projektmål, kør på det, og så tæller de rigtig meget op i forhold til din forfremmelse. Men så må der være nogle andre ting, man også skriver med i sit framework omkring leveling, hvad der skal til for at blive forfremmet, som taler ind i den der. Men næsten altid er det jo trods alt en holistisk vurdering. Så når jeg siger at I bruger meget tid på at diskutere det her, det er klart, det vil altid være til diskussion. Og det vil aldrig bare være tallene siger, og så er den slet ikke åben. Det er meget vigtigt. Men det jeg mener var, at netop at tallene vil meget, meget stærkt dedikere, om den her person bør eller ikke bør. Og så bør det ikke være noget, der stjæler en masse tid, for der er et par stykker, der falder imellem, som vi så må vende internt. Ikke? Har du set Suits? Ja. Har du set, der er sådan et afsnit, hvor at, de laver en sindssyg algoritme, der måler performance. Og så... det er Louis Litts afdeling, de gør det. Ja, det er så. Jeg tror faktisk, at alle associates, de måler. Men det er ham, der har ansvar for associates. Sammen med Katrina, som laver den der. Og så er der en fyr, der hedder Brian, som er en rigtig god fyr. Han ligger helt i bunden på performance. Så han står til at skulle fyres. Så det skal de lige til at gøre. Altså, de er virkelig tæt på at gøre det. Indtil de kigger på... De er ofte her, alle sidder tæt på ham. Alle sidder tæt på Brian. De ligger helt i toppen, men Brian ligger i bunden. Så han har spillet alle de andre gode for at bruge det begreb. Yes. Det er bare en spændende case på, at man selvfølgelig i alt det her med rolleafklaring, og selvfølgelig alt med forfremmelser, skal huske på, hvem er også en fucking god teamplayer. Og måske, hvis man kan måle på det på en eller anden måde, kunne det være... og det er jo der, hvor det kunne være, at det var hensigtsmæssigt, at vi satte nogle mål for teamet. For teamet? Og så vi så siger, hvis man så vil være meget datadrevet omkring det, så spørg
folk, når de 6 måneder er gået, hvor vigtigt mener du, at den her person var, for at teamet lykkedes, eller ikke lykkedes? For eksempel, kunne man en måde at gøre det på. Det kan også blive, ja, så der hver kultur vil være forskellig omkring, hvor rigid og data og mind, og altså, jeg synes jo selv, jeg er sådan rimelig meget derhen af, men så møder jeg konsulentvirksomheder, der er sådan, vi skal ikke kun have 2 kvantitative spørgsmål, 2 åbne spørgsmål, vi skal have 26 kvantitative spørgsmål, hvor jeg er sådan, what? Det er meget. Okay, du prøver at forklare hele din verden med tal fra et spørgeskema. Ja. Det er nok ikke så hensigtsmæssigt, men det der vil ikke til en anden gang. Tak for det her afsnit. Tak fordi I lyttede med. Tak fordi I lyttede med. Jeg vil lave en lille stort slag for... Vi har lavet en videoserie med 5 videoer på 21 minutter omkring, hvordan man gør nogle af de her ting. Var alle videoerne 21 minutter? Nej, ja, totalt. Okay, yes. Det andet havde været en sjov øvelse. Så på 21 minutter får du 5 videoer, du får en om dagen i 5 dage i træk. Nogle af dem med Niels, nogle af dem med jeg, hvor vi går igennem nogle af de her centrale emner, som du skal lykkes med. Hvis du vil have den, så find os på LinkedIn. Niels Vium Kamstrup eller Christian Højbo Møller, og skriv til os, så skal vi nok sørge for, at den kommer din vej. Yes, lad os gøre det. Så gemmer vi Google Reviews og alt muligt andet til den gang. Tak for nu. Vi ses næste mandag. Ses næste mandag. Det er nice det der med næste mandag.